det er Henning op på Hobro. Jeg vil bare sige, at angående det der gæstebartender job. Så må I selv betale for transporten op, og så er der jo fri bar til kl. 23 af. Har de ikke deres telefon? Don't have nice choices, lette abonnører. Må aldrig blive glemt, jeg vil være kendt. Lad mig blive sendt i det TV, jeg vil bare være kendt. Vel til Paradise, en ven, som er mig selv. 3 måneder på luksushotel, så bliver sjov, spil kunne ikke falde med. Professionelt vindselus, internt nyt hus, som en hus tid i det TV igen. Efter 2, og jeg ved, du har set det der Paradise Hotel. For det bliver sendt i lang, lang tid, min ven, og jeg er kloppet hele DK. Kysse med kris på hvert et gulv. Troede intet kunne stoppe mig på top. Mit halvt år for hende som et nul. Men intet skal stoppe mig. Vend mig til popstars. Lad mig være hofnar, indtil jeg rammer et hul. Hvor er det TV? Jeg ved du har set det. Her er mit CV. Paradise, slikket på en som